Hey alle sammen, det er den Mandial her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. Oh yeah, baby. I dag skal vi spille Ark endnu en gang, og det skal nok blive rigtig, rigtig fedt. Det første, vi skal gøre, vi skal teste Dodorikusen ud fra sidste afsnit. Det lykkedes mig rent faktisk at komme tilbage i basen. Da jeg kom tilbage i basen, der kravlede der den største, vildeste krokodil, jeg nogensinde har set op ad vandet. Og jeg blev en smule bange. Fordi den størrelse var, at den fra vandet af kunne nå hele vejen op til min base. Så stor var den altså, og endda måske lidt større. Men den viste sig at være passiv. Den angreb ikke noget. Jeg frygtede, at jeg ville miste alting, og jeg optog ikke. Så jeg er ret glad for, at det ikke skete. Ah ja. Jeg tager lige noget mere wait på den her. Jeg er selvfølgelig glad for, at det ikke skete. Fordi jeg var vildt talt meget, meget, meget bekymret, da jeg så den. Den gik rent faktisk den vej, som vi ruller lige nu, og jeg har ikke set den siden, så det er meget tilfreds med. Jeg ved ikke helt, hvad problemet var med den, men ja, den var der i hvert fald. Nå, lad os prøve Dodorikusen. Okay, det er en god sjæl sten. Der har vi altså 4100 sten her nu, hvilket er super lækkert. Det vil sige, nu har vi altså en mulighed for at bygge rigtig, rigtig lækre ting af sten. Og jeg tænker i dag, der skal vi bygge en lille bedstemål. Fordi sidste gang, der var det kun tæmme. Og vi er nødt til at have et område, hvor dinoerne rent faktisk kan stå sådan forholdsvis sikkert. Og spørgsmålet er, hvordan gør vi bedst det? Man fristes jo til at... der kan godt nok være meget... Den kan jeg rigtig meget, den her. Så lad os bygge den helt op, mens vi snakker. Man fristes jo til at kigge lidt på, hvad for nogle materialer man har til rådighed, ikke? Og der er jo lidt forskellige ting. Jeg tænker, det vil være oplagt at begynde at bygge noget ud af sten. Selvom sten ikke er det mest sikre, sådan sammenlignet med jern for eksempel. Jeg ved det selvfølgelig ikke. Jeg tænker, vi udenbart går efter noget, som er sten. Fordi nu har vi fået den her, og nu kan vi rigtig bygge sten. Rigtig bygge sten. Sådan der, jeg tænker. Hvor meget vægt har vi på nu? Vi har 900 ud af 1100 vægt, og vi har virkelig mange sten. Okay, super. Det må være sådan forholdsvis godt, i hvert fald lige til at starte på her. Kan du ikke lige rulle hele vejen op, Dodorikus? Jeg håber, du kan. Så jeg har lidt en idé om, I kan se ligesom de her stenformationer, der er. Heroppe har vi en platform til vores flyvere. Jeg kunne godt tænke mig, hvis vi rent faktisk havde en platform til andre dinoer også. Sådan så vi udvidede basen betydeligt. Hvad laver det de her? Ja, okay. Der fik vi lige alle dinoerne til at gå amok der. Ro på, chap. Vi behøver ikke smadre basen, vel? Han hørte bare, at vi skulle bygge nye ting, og så blev han så glad og tænkte, yes, Kyklub smash, aliens base. Han blev så glad, han troede, han kunne jævne hele huset med jorden, men ja, ved du hvad, kunne du ikke lige tage en slapper? Ja, den bagdel der. Ja, den snakker vi ikke mere om. Det er selvfølgelig ikke din skyld, at din bagdel er sådan. Der er nogle udviklere, der har hygget sig rigtig godt med at give dig den bagdel, og det er sådan, som det skal være. Godt. Lad os prøve at se. Det vi skal nu, vi skal lige tænke lidt om, hvordan... Jeg kunne godt tænke mig, at vi byggede omkring den her stolpe i dag. Det kunne jeg godt tænke mig. Og der er det vigtigt, at vi får lagt et solidt fundament, muligvis hvor at dinoerne kan stå sådan ud her og kigge ud mod vandet. Det kunne jeg godt tænke mig. Sådan en stor platform, der går hele vejen rundt. Er det en masse skov, den der? Lad os bare se. Nej, det er kun 180 af den her. Jeg er ked af at sige det, Ben, men ja, der lyder du altså der. Du skal passe på med, hvad du gør her omkring, når der er sådan nogle dinoer. Godt, lad os prøve at lave nogle ting. Nu skal vi lige se, hvad mangler vi for at kunne lave ting. Vi skal have nogle stenfundamenter her. Vi skal have en masse dem her. Der skal vi bruge en masse sten. Vi skal bruge strå. Vi skal bruge træ. Hvor meget strå og træ har vi liggende her? Vi har en god sjat træ liggende. Vi har en okay sjat strå liggende. Men lad os prøve at se her. Stone. Hvor meget kan vi bygge nu? Stone foundations. 26. Lad os bygge 26. Altså min tanke er lidt, at jeg fylder en hel masse ressourcer op, og så prøver vi at bygge sammen. Venner, jeg ligger ude og samler ressourcer. I kan rent faktisk se den der krokodil, jeg snakkede om her. Skal vi lige prøve at se, hvad det er for en? Prøv at se, det er den der. Er den ikke bare based, mand? Den er mega stor. Og den gik altså op forbi min base sidste gang. Jeg er relativt bange for den, vil jeg sige. Jeg kan ikke lige finde dens... Jeg kan ikke lige finde dens hitbox. Okay, jeg skynder mig lige væk, i tilfælde af, at jeg var heldig sidste gang.
Hvad er du for en? Hvorfor er du så mega based? Og hvorfor skal du være her omkring min base? Jesus Christ, man. Hvorfor skal du være her, Jeb? Jeg ved ikke helt, hvorfor han skal være her. Jeg er lidt bekymret over, at den er her, må jeg nok indrømme. Jeg håber lidt, den despawner, eller den tager et nyt sted hen. Det kunne være, at vi skulle fortælle den, hvor at Cirk bor hen. Jeg ved ikke, hvor Cirk bor herinde. Men han er i hvert fald begyndt en ny sæson herindefra. Og vi ved alle sammen, at når Cirk er på serveren, så skal vi have vores dinoer kært, fordi vi skal helst have tæmmet alt, hvad vi gerne vil have, inden Cirk han kommer i gang. For når han først er kommet i gang, så tæmmer han serveren. Det ved vi. Åh, den er stor, mand. Damn, den er stor. Jeg tror bare ikke, det er sådan en, man sådan lige kan slå på, og så få den væk sådan nemt. Jeg tror, det er sådan en, hvis du slår på den, så dør du. Det er udenbart min tank. Men jeg prøver at bygge nogle flere ting nu. Og så ser vi, hvordan det går. Vi ser, hvor tæt den kommer. Det lader til, at krokodilen sidder fast over. Dermed ikke sagt, at jeg har tænkt mig at slå på den, for det har jeg bestemt ikke. Jeg tror, det bliver mit endeligt, hvis jeg gør det. Lige nu skal vi tjekke, hvordan vi bedst udnytter pladsen her. Jeg har lavet sådan, at jeg har en del ressourcer. Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde nogle ramper, de gik op ad de her. Spørgsmålet er, hvordan vi bedst skal gribe det her an. Jeg har lavet nogle store stolper igen, fordi jeg synes ligesom, at de er forholdsvis gode til at få platformen ud. Hvis jeg placerer en stor en herude, så ved jeg måske sådan lidt, ligesom hvor langt vi skal ud og hvor højt vi skal op. Lad os prøve at se her. Så nu placerer en der. Lad os se en gang. Det synes jeg faktisk er en meget god højde, den der. Altså, det er måske den, vi skal stile efter at komme ud til den højde der. Lad os prøve at se. Ja, det er faktisk ikke helt dumt. Så hvis jeg tager nogle ceilings her. Ja, det var så ikke helt vel gennemtænkt, det der. Det var det ikke. Hvordan kan vi gøre det bedst? Vi kunne tage en flyver, og så kunne vi placere ovenpå. Vi skal sådan set bare have lavet et par stykker af de der ovenpå. Den her, den vil... Ja, okay, den har rigtig meget vægt, den her, så det kan vi godt. Super duper. Så vi skal sådan set bare holde stille. Kom herover, champ. Kom herover, champ. Sådan her. Godt. Og så skal vi sådan set bare have den her på. Yes. Og det vi så lige skal gøre, vi skal sørge for lige at bygge den ind af her. Smukt. Fordi så kan jeg nå den derindefra. Godt. Så har du altså hjulpet med, hvad du skal, fugl. Så vi flyver derover igen på den fine platform, vi byggede. Ja. Fedt, mand. Og den har et level, det kigger vi på et andet tidspunkt. Lige nu gælder det om at få bygget platformen, inden at krokodilen kommer over og siger haps, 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 haps. Det gør den forhåbentlig ikke. Det håber vi ikke, den gør. Lad os se. Her. Smukt. Så kommer den nemlig ind. Så kan vi sådan lidt se, hvor langt synes vi, den her skal gå ud. Det var den forkerte vej. Vi kan heldigvis samle dem op, hvis vi har bygget de rigtige. Det tror jeg, vi har. Har vi ikke det? Jo, det er S+. Måske godt tænke mig, at vi kom helt herud. Havde en forholdsvis stor platform, ikke? Forholdsvis stor platform. Det vi skal koncentrere os lidt om, det er, at vi skal finde ud af, hvordan vi får det her til at se rigtig godt ud. Mm-hmm. Og hvad med de her? Hvor kan vi placere dem? Den kan vi for eksempel placere i stedet for den. Det vigtige er, at vi bruger de her, for at det ser solidt ud. Prøv at se her. Det betyder altså alverden, at man lige har sådan en her. Nu skal jeg se her. Det kan godt være, at I ikke synes, at det er synderligt vigtigt lige det her, men prøv at se. Prøv at se, hvor meget mere solidt og lækkert det ser ud, når vi gør sådan der. Det ligner, at den bare er bygget ind i klippeformationen fra naturens side af. Altså, og det er den jo ikke, fordi det er os, der har bygget den, men prøv at se, det der ser altså kongen godt ud, når man gør sådan der. Det ser så robust ud, det må jeg altså sige. Det må jeg sige. Det kan vi godt være tilfreds med, det der. Og når vi har sådan en stærk formation herinde, så kan vi nemlig fortsætte sådan lidt. Lad os prøve at se. Gør vi sådan her. Smukt. Smukt, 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 smukt. Så skal vi finde ud af, hvor langt vi har lyst til at komme ud her. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lige gør sådan der. Yes, det ser godt ud, det der. Det ser godt ud. Kan vi få den inde i her også? Yes. Okay, det var ikke helt der, jeg ville have den. Det var ikke der, jeg ville have den. Okay. Flot, flot, flot. Jeg kan godt lide det her. Det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Mhm. Der er spørgsmålet. Skal vi have sådan, at man går op den her? Vi skal finde ud af, hvor vi skal placere ramperne helt præcist. Altså, det skal nok blive godt der. Nu tror jeg, vi prøver at lave... Jeg tænker, at jeg lige prøver at lave en lidt større platform, og så vender jeg tilbage, når jeg har en sådan lidt mere konkret idé om, hvordan vi gør det her. Okay, prøv at se platformen nu. Jeg har rent faktisk gjort sådan, at den bygger rundt om her, hvilket gør, at vi kan stille dinoerne ud her, og de kan få et fint udsyn over havet. Tanken er sådan, at den skal være sådan en lille smule form for rundt, sådan... Åh nej, nu kommer den der tæt på igen. Prøv at se.
Jesus Christ. Hvorfor skal du så tæt på, champ? Hvorfor skal du så tæt på? Men tanken er, at den skal være sådan en form for rund-agtig ting. Vi må kunne gøre den så, vi gør den så rundt, som vi kan. Og det gør... Okay, det var den her puha. Og det gør jo altså, at der kan stå pænt mange dinoer på den her. Jeg tror, det bliver et fedt projekt, lige snart det bliver færdigt. Det kræver afsindig meget mange ressourcer at lave den her. Jeg har allerede lavet flere ceilings, jeg ved ikke hvor mange gange. Jeg tror, at tanken i dag må være at lave grundformen til den. Og så må vi sådan arbejde os lidt henad og prøve at få den til at se lidt mere naturlig ud i forhold til klippen. Om ikke andet, så får vi sådan... det skal nok blive fedt. Det tror jeg. Lige nu er jeg så lidt mere bekymret for den der. Måske kan vi se, hvad det rent faktisk er. Den der smadrer min base nu, ikke? Så bliver jeg altså virkelig ked af det. Den er godt nok stor, den der. Heldigvis er den ikke aggressiv. Okay, det er en Mif Sarko Emperor. Der ramte mig noget. Fik vi se, hvad level den var. 320. Den har 1,7. Et eller andet absurd højt tal liv. Okay. Emperor Sarko. Mif Emperor Sarko. Ja, okay. Ved du hvad, champ? Jeg tror bare, vi prøver at lade dig være i fred. Okay, prøv at se. Jeg er gang med at lave rampen op lige nu. Jeg tænker, vi skal have sådan en mur her. Fordi så lige ser det meget mere solidt ud. Det kan være lidt besværligt at placere det, men jeg tror, det bliver helt besværet værd, for at være helt ærlig. Hvis vi kan placere dem her. Jeg er ret sikker på, at vi kan. Prøv at se. Yes, vi havde en før. De er bare svære at placere. Aha. Går vi lidt tilbage her? Kan vi ikke? Kan vi ikke det? Samt, please. Er der en der? Altså, vi gør lige lidt herhen. Yes. Vi har en her, der skal placeres. Aha. Kom så. Det er svært. Okay, den var der lige før. Den var der lige før, mand. Lidt der. Yes, sådan der, mand. Prøv at se her. Det kommer til at se konge godt ud. For det ser så meget mere solidt ud. Jeg skal helt til at sige, at den der store krokodil, den gik ud i vandet, og så har jeg ikke set den i et stykke tid. Så det er rimelig nice. Den kom op af vandet, og den gik ud i vandet igen og forsvandt. Så det klager jeg altså bestemt ikke over. Okay, de er ret svære at placere, de her, skal jeg helt sikkert sige. Sindssygt svære at placere. Aha. Please. Det er fordi, det bare der er det mindste galt her, så siger den fejl. Okay, det vi gør er, at vi sådan, her hvor det er svært, der fjerner vi dem her. Og så må vi prøve at se, om vi kan få dem på bagefter. Det håber jeg meget, vi kan. Jeg satser lidt på, at vi kan. Sådan her, lad os se. Så er der i hvert fald ikke noget vejen der. Nu skal vi sådan set bare have placeret den anden sted her. Please, kom nu. Det er en ting, der kunne arbejdes lidt med, hvad S+ måtte angår. Det kan også være, at det er noget helt basalt ARK-kode, der giver problemer her. Det skal jeg ikke kunne sige. Ark har jo alle dage været en lille smule svært at placere nogen ting i. Okay, please. Prøv at se. Nu går jeg altså lige herover. Please, kan vi ikke godt få placeret den her? Jamen altså, det ville være så dejligt, hvis vi kunne få lov til det. Det skal ingen hemmelighed være. Det er også fordi, der er sådan et meget lille rum, hvor vi kan få lov til at placere den. Kom så, please. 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 Åh, nej. Hvis jeg nu sætter speeden på min mus helt vildt bare ned. Kom så. Kom nu. Hallo. Ej, hvorfor skal det være så svært? Nå, jeg skruer lidt op for musehastigheden igen, for det var lige i underkanten. Der var den. Okay. Og så mangler vi sådan set bare en her. Så sparede vi rent faktisk også nogle ressourcer her. Fedt, mand. Prøv at se her. Er det ikke bare mega nice lavet det der? Så skal vi selvfølgelig lige have lavet sådan, så at vi får lukket lidt af her. Men jeg tror, det bliver godt. Skal vi ikke lige prøve det en gang? Nu prøver vi lige Dodorikusen her. Prøv at se. Så er tanken, den skal op af platformen. Og så finder man et sted heroppe, hvor den kan stå. Hvor man tænker, ah, Dodorikusen, den kan godt lide at stå her for eksempel. Så står den bare der. Ej, jeg tror, det bliver rigtig, rigtig godt. Fordi vi mangler lidt noget plads. Åh, vi er tørstige. Okay, det skal vi nok. Prøv at se. Bassemand. Jeg ved ikke helt, hvor vi skal have Bassemand stående. Vi skal også have givet de her dinoer navne. Det skal vi nok nå.
Okay, han er lidt fanget ind i nogle dinoer her. Lad os prøve og kan vi få karnobassen over her? Lad os prøve at se. Yes, super godt lavet. Fløjter vi lige. Og så gør vi sådan her. Og så kommer den netop. Okay, den sidder så lidt fast her. Nej, vi er for tunge. Okay, det er derfor. Ved du hvad? Du kommer bare med herop. Det er fint nok. Jeg har rigtig mange ting på mig. Hvor kunne du tænke dig at stå? Jeg synes, du skal have sådan en majestætisk udsigt herover. Sådan, Karnokin. Så kan du rigtig stå der og kigge ud, mand. Det bliver du altså glad for, min ven. Det bliver du sindssygt glad for. Jamen, den her kan vi bruge den. Det kan vi godt. Super lækker. Det kan godt være, at vi skal lade rampen en større. Det finder jeg sådan lidt ud af. Men lige her nu, der er jeg meget tilfreds med, hvordan det bliver. Vi skal selvfølgelig have nogle railings på. Jeg tænker, det er sådan en ting, jeg kommer til at gå og arbejde lidt på. Skal vi lige have gammatræ? Gammatræ. Hvad havde vi gammatræ på? Det havde vi formentlig. Okay. Men prøv at se her, hvor meget vi rent faktisk har nået i den her episode, venner. Det er jo fuldstændig sindssygt, mand. Okay, jeg må hellere tage noget at drikke, og så placerer jeg lige resten af dinoerne. Prøv lige at se, det kan godt være, det regner, men det er altså flot. Vi skal næsten lige se det fra luften af. Jeg synes, at ramperne er blevet ret gode. Nu skal jeg prøve at se her. Jeg synes virkelig, ramperne er blevet gode. Prøv lige at tage den her. Nu skal jeg bare se her. Prøv at se, rampen der er mega flot. Jeg har en idé til, hvordan rampen bliver endnu bedre. Nu skal I se herover. Prøv at se den rampe, jeg har lavet op herovre. En lille rampe, men den er omdænget. Altså på hver side her. Der er ligesom sådan en, noget, der holder mig plads i. Den lille rampe der går op ad sandet, ikke? Det synes jeg er helt vildt godt. Jeg vil lave det lidt på samme måde over den anden side, sådan så den har en mur på hver side. Det tror jeg vil være virkelig, virkelig godt. Jeg er lidt løbet tør for nogle ressourcer, så jeg laver det på et andet tidspunkt. Men jeg er meget tilfreds med sådan formen, den har fået her. Jeg synes, det er en helt vildt god form. Og jeg synes, det er lækkert, at dinoerne kan stå og kigge ud her. Det, vi skal have arbejdet lidt på, det er at sørge for, at den ser, hvad skal man sige, mere solid ud. Og det kan vi altid gøre. Den skal også have railings på. Jeg tænker, vi har bygget nok for i dag. Muligvis skal vi prøve Tame Excel'en, som vi ikke har fået prøvet på, som vi ikke har prøvet endnu. Jeg tænker, vi kan prøve et eller andet sådan forholdsvis nemt lige at teste på. Gerne noget, der spiser kød, fordi vi har masser af kød. Eller vi har masser af kød. Lad os prøve at se. Jeg tror, jeg har lagt min Tame Excel herinde. Det har jeg. Jeg tager lige min pile med her. Jeg tror lige, vi smider nogle af de overskydende byggeting ind, for der er ikke nogen grund til, at vi mister dem, så frem at vi skulle dø. Det er det. Godt. Lad os se. Så vi har den med, og så skal vi have noget prime kød. Vi skal finde noget, der spiser kød. Muligvis, jeg kunne godt tænke mig en rigtig hurtig delfin. En rigtig hurtig high level delfin, kunne jeg godt tænke mig. Men det er jo ikke sikkert, at vi rent faktisk støder ind i sådan en. Så vi tager sådan lidt, hvad vi finder, tænker jeg. Godt. Lad os prøve vores fiskesluger her. Den har ikke så meget vægt, ser det ud til. Så har vi lidt mere vægt. Så kan vi bevæge os lidt mere. Godt. Lad os prøve at se her. Hvad kan vi finde her, fiskesluger? Vi skal gerne finde nogle ting, der gør, at vi klarer os langt, langt bedre under vand. Og ja, det kan jo selvfølgelig være lidt af en udfordring. Der er en manta ray herovre. Jeg har faktisk aldrig tæmmet en manta ray før. Jeg har aldrig haft en manta ray. Der er flere manta rays. Okay, det kunne vi faktisk godt kigge på. Hvad level er den der manta ray? 540, ved du hvad? Den her manta ray, den kunne jeg altså... Okay, vi skal lige passe på de her. Lige passe på de her gobler her. Lad os prøve at se her. Manta ray. Kom du herover, Ad. Okay. Ja, vi tager lige... Hvad level er den? Hvad level du? En level 540 haj. Det er altså en rimelig god haj. Det er altså faktisk en god haj. Ved du hvad, tæv du den haj der? Spis hajen. Hvis du spiser hajen, så bliver du et med dens kræfter. Du bliver en kongegod haj. Det må vi jo nok erkende. Hvor blev manta rayen af? Jeg vil gerne have manta rayen. Der er en manta ray der. Jeg håber lidt, det er den. Lad os prøve at se. Jeg har level 540 manta ray. Skal vi lige om de gobler der? Kom her. Ja, det var ikke sådan, det skulle gå, vel? Ja, det var slet ikke sådan, det skulle gå. Hvorfor er de her så voldsomt OP? Vi skal have et eller andet, der bare kan tæve løs i vandet. Jeg forstår ikke, hvorfor de skal være så OP, de der. Det må jeg nok ærligt indrømme. Jeg forstår det virkelig ikke. De er jo sindssyge. Spørgsmålet er, om vi kan nå dem med Rex, for eksempel. Med Rox. Vi har ikke givet hende navn endnu. Var det en hund? Det tror jeg, det var. Vi må lige prøve at se, om vi kan lave en rescue mission her. Det er ikke sikkert, vi kan det. Jeg kan leve med at miste tingene. Det kan jeg. Okay, lad os prøve at se herover.
Den er jo ret stor, så der er en chance for, at den kan gå lidt længere ud i vandet. Det må vi jo nok erkende. Der ligger en død haj herovre. Formentlig derovre, vi har et problem. Lad os prøve at se. Vi skal nok lige have lidt mere liv. Sådan der. Yes. Så kører vi. Så kører vi. Så kører vi, venner. Kom så. Kom nu. Gå. Hvorfor vil du ikke gå? Hvorfor sidder du fast? Sådan der. Hvad sker der, mand? Slap dig off. Så går vi igen. Yes. Lad os prøve at se her. Der er vores fiskeslur. Okay. Goblerne har helt klart et problem dernede. Og spiste vi altså lige den der. Fedt nok. Oh, vent. En ting, vi kunne gøre, var måske... Kan vi få vores ting hernede? Kan vi formentlig ikke. Hvis vi kan lokke dem lidt op, så kan vi slå de der ihjel. Kan vi... Og Manta Raiden, vi har sikkert gjort det forkert. Man skal sikkert gøre et eller andet specielt for at tæmme dem. Kan vi ikke få jer til at gå lidt på min fisk her? Fordi så kan jeg muligvis tage jer med Roxy. Kom så her. Ses! Godt. Det var lige præcis det, der skulle til, for at vi kunne gøre det her. Godt. Så kan jeg komme ned og få mine ting, nemlig. Det var altså dejligt. Jeg kan godt være, at vi mister den. Jeg kan godt være, at armet er gået i stykker, men herregud. Det kan vi godt leve uden. Okay, der var lige en gobble mere. Damn you, gobble! Damn you, gobble! Why are you so mad? Why are you so mad? Okay. Så er den vist færdig. Fedt, mand. Okay. Der render en rundt der. Lad os lige prøve at se her. Den prøver vi lige at tæmme. Vi skal lige se. Vi skal tæmme den her tribesman. Det prøver vi på. Så er du nede. Fedt. Det er en level 340. Lad os prøve at se her. Kan vi bruge den her? Indtag. Og så skal han bare have noget kød. Ja, ja, han spiser løs, mand. Prøv at se her, mand. Nu får vi en... Det er jo sindssygt godt, det her, mand. Spiser bare løs af min kød. Skal ikke spise min kød. Skal ikke spise min kød, champ. Sådan her. Ej, det er altså godt, det her. Kald ham lige mand 1. Mand 1, sådan der. Så er du glad, hva'? Jeg tror nok lige, at få noget... Jeg skal have min kød tilbage, ja. Nå, men det er ham, vi vil give nærkampsskade. Okay. Ved du, følg du efter mig. Og... Så tager vi lige... Vi tager lige Rix med hjem her. Eller vores... Vi skal give det navn, jeg ved ikke, hvad vi gør nu. Fiskeslure, kan du ikke komme med her? Sindssygt godt. Nu har vi altså en tribesman. Åh, hvad skal vi kalde vores tribesman? Der skal vi have et eller andet sjovt navn. Åh. Der skal vi have et sjovt navn. Hvor er fisken hen? Kom nu med, for fælen. Der er også fiskeslure. Kom nu med, fiskeslure. Hey. Ved du hvad? Vi går lige hjem med ham her, tribesman, og så går vi tilbage efter fiskesluer. Det er det, vi gør. Det er 100p, det vi gør. Kom her, tribesman. Så skal vi herover af. Fedt, mand. Så skal du herover af, og jeg tænker, måske du kan lave noget mad for mig. Kunne du det? Kan du stå her, champ? Står du lige her? Kan vi ikke putte en sæde på dig? Åh, men vi skal lige af med vores Rix her. Lad os prøve at se. Du kan stå der. Smukt. Og så går vi ned og henter vores fiskesluer. Mens jeg gør det, så finder jeg også lige nogle navne frem til de dinoer, som vi skal have navngivet. 100p, mand. 100p. Okay, lad os prøve at se her. Nikolaj Mundeling foreslår, at vi skal kalde den her for Roxy. Og Roxy er jo et navn, der går tilbage fra helt gammel arktid på min kanal. Så jeg tænker, det er meget passende. Vores første Rix, den hedder næsten altid Roxy, hvis det er en hund. Så vi kalder den Roxy. Fedt, mand. Så skal vi have givet ham her navn. Åh, ja. Åh, der kommer altså et godt navn her fra Seismito at 123. Undskyld, hvis jeg har slagtet et navn. Men det er altså et virkelig, virkelig godt navn, der kommer her. Nu skal jeg lige prøve at se her. Hvor var det henne? Var det ikke options? Skift navn. Yes. Vi skal gøre DME her. Og så foreslår han Hagrid. Hagrid for Harry Potter. Det er da et kongenavn, venner. Det er da et kongenavn. Fedt, mand. Det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig godt til ham der. Okay, hvem havde vi så mere, vi skulle navngive? Vi havde Dodorikusen, vi skulle navngive. Der bliver foreslået her af Johannes, at vores Dodorikus, den skal hedde... Nej, den skal ikke hedde... Men den skal hedde... Den skal hedde Sten. Okay, men det hedder den så. Sten. Det er fint. Nu er det en han, ikke? Det er en hund.
Ved du hvad? Det er en hundsten. Vi kalder den hundsten. Det er hundsten, det der. Intet problem. Så har vi altså fuglen, og der er så faktisk også kommet et rigtig, rigtig godt navn til fuglen. Lad os lige skynde os op og give fuglen navn her. Lad os se en gang. Fuglen her. Sindssygt flot fugl, vil jeg sige. Vi skynder os lige ind i options. Så siger vi skift navn. Og skal vi lige der med. Mm-hmm. Jeg tror faktisk, jeg har kommentaren frem på min anden skærm. Det er Axel Mærkedal, skriver Artin Tavenskede 1004. Det synes jeg faktisk er et godt, rigtig godt navn. Vi skriver det ligesom han skriver det. Sådan der, 1004. Super. Nice. Men venner, tusind tak fordi I så med. Hvis I nød det her afsnit, så husk at smide et like og en sød kommentar, så skal I hjertens gerne lave noget mere. I er velkommen til at skrive, hvad I synes om basen. Jeg arbejder nok lidt på den offcam til næste gang, så den bliver lidt bedre. I hvert fald den platform, vi byggede derovre. Desuden må jeg også gerne skrive et navn til vores nye tribesman. Et eller andet sjovt navn, som indikerer, at han er vores arbejdsmand. Yes, vi ses venner. Hej hej.